fjern fremtid. På en forladt jordklode søger to forskere svarene på livets store spørgsmål. Måske kan vi her finde sandheden om, hvordan menneskene levede i starten af det tredje årtusind. Det er rigtig til ud. Jeg skal pisse af helvede til. Bare... Ja, nu kan du ikke få det skjult kamera, det her? Ja, det var da godt set. Undskyld. Kan jeg få dig til at hjælpe mig? Ja, tryk bare. Ja! Jamen, jeg tror sgu ikke, det er gevær, du. Her. Hvad er det ikke? Gevær? Nej, det troede jeg ikke, det var. Jeg vil simpelthen ikke. Jeg har ikke noget med det her at gøre. Det har altså ikke. Men altså, Strandvejen kører lige her. Ja, jamen, altså, jeg får kæmpe chok. Altså, det er en kæmpe fejltagelse fra min side. Ja, det må ikke, man sige. Det er der ingen tvivl om. For jeg burde jo egentlig fortælle dig, hvad klokken var, ikke? Jo. Ja. Jamen, det er en underskriftindsamling imod underskriftindsamlingen. Hvorfor det? Hey, dumbo! Idiot! Fuck off! Hvad er det dig, der sidder og råber mig? Men jeg siger ingenting. Hvad? Ja. Godt set, man må ikke bare begynde at lægge folk ned alle mulige steder. Vi har noget god hash, og... Vi skal sidde deroppe. Nå, okay. Hvor kan du få arbejde henne? Jeg kan aldrig høre om det. Åh! Hey, undskyld. Tror du ikke, du kan hjælpe mig? Jeg skal simpelthen sådan en frygtelig knæppe. Du skal simpelthen sådan en frygtelig knæppe? Ja.